Alt det, du ved, det er ikke almen viden for andre. Men det kan noget af det faktisk godt gå hen og blive. Og ambitionen skal jo aldrig være, at din målgruppe skal vide lige så meget om et emne, som du gør. Ambitionen skal være, at du skal fortælle dem det vigtigste. Forestil dig, at du skal ringe til din bedste ven, lige efter, at du har vundet 1 million i lotto. Må ikke gevinsten ved at være det allerførste, du fortæller, når din ven tager telefonen. Selvom der jo også er sket mange andre ting i løbet af dagen. Du har drukket kaffe, du har kørt på arbejde, eller du har måske været ude at lufte hunden. Og det vil jo sådan set være lige så faktuelt korrekt at fortælle om. Men til gengæld vil det være fuldstændig uinteressant og helt uden betydning for din ven. Og det er din ven, der i det her tilfælde er din målgruppe. Det her er jo en banal historie, men den har 2 pointer. 1. Du skal ikke fortælle alt, hvad der er sket. 2. Du skal ikke nødvendigvis fortælle det i den rækkefølge, det sker. Og ligegyldigt, hvem din målgruppe er, så skal du, ligesom med lottogevinsten, prioritere, hvad du fortæller. Og jo mere komplekst et emne er, og jo mere du ved om det, jo sværere bliver det tit at formidle det. Men hjælper hente. Du kan for eksempel bruge nyhedstrekanten. Grundtanken er, at du starter med at fortælle det vigtigste. Akademisk formidling vil ofte fremlægge baggrund og analyser før konklusion. Hvis du formidler til et bredere publikum, skal du hellere gå lige til sagen og fortælle for eksempel om konklusionen i et nyt forskningsprojekt, før du fortæller noget om baggrund og metoderne. Det kommer ned i bunden af den her trekant. Øverst i trekanten står altid konklusion. Hvis vi tager et eksempel fra den naturvidenskabelige verden, så kan det være, at du skal fortælle noget om Rosetta-kometen. Og så skal du beslutte, hvad er det, du vil fortælle om den komet. Du skal altså vinkle din fortælling. Et trick kan være at teste med det, jeg kalder en fortællesætning. Har du hørt at? Og det er det lille ord at, du skal lægge mærke til. Du skal nemlig kunne formulere en hel sætning efter ordene, har du hørt at. Så kan du for eksempel sige, har du hørt, at Rosetta-kometen er fuld af organisk materiale? Hvis du derimod siger, har du hørt, hvad Rosetta-kometen består af? Eller har du hørt om Rosetta-kometen? Ja, så er din vinkel ikke helt skarp nok endnu. Og så vil jeg gerne slutte med en lille øvelse. Prøv at finde et menneske, som ikke kender dit fagområde særlig godt. Og så fortæl ham eller hende noget vigtigt fra dit arbejde. Overvej, hvad er relevant for ham eller hende at vide? Hvad ved han i forvejen? Hvor meget forstår han af eventuelt tekniske udtryk? Og du må højst bruge 1,5 minut. Og så kan du tjekke, om modtageren egentlig har forstået det, sådan som du havde tænkt, det skulle være. Vil det bruge det simple greb og bede ham eller hende om at genfortælle historien. Jeg håber virkelig, at du har lyst til at bruge tid og kræfter på formidling. Jeg underviser til daglig såkaldte fagjournalister. Det kan være forskere, andre akademikere eller alle mulige andre fagligheder. Så jeg ved, at der er virkelig meget viden derude, der fortjener at blive ordentligt formidlet.